Yo, what's up, team? Lewis, I'm chill, man. Welcome to today's video, guys. Can I hope I'm fresh? Jeg står lige og poserer herovre. Nej, det er fordi, jeg skal til at fjerne dem her. Hvad siger du, Avi? Du kan ikke komme igennem her. Kunne du godt løfte dem? Ja, det er ellers nogle rigtige... Skal bare lige... Ja, men jeg tænker, at vi skal bære dem ned i walk-in. Yes. Det er vores sofa-bord. Vi har faktisk været vildt glade for dem, så vi vil ikke af med dem. Tykker var sådan... Det kan godt være, at vi har fået nye sofa-bord, men vi gemmer dem, fordi... Ja. I kan se, at vi har været så glade for dem, at vi ikke har haft rykket dem en millimeter. Så ja, de har lavet afmærkning af vores tæppe. Men den der er lidt tung. Ikke tung. Ja. Se hende der, se hende der. Habibi, hvad du laver med mine sko? Kan du godt komme igennem der? Nej, min tur har ikke kendt. Okay, måske kan jeg ikke. Nej. Hvad siger du, Abby? Ej, så lige den her med rod. Abby, hvad siger du? Sådan der. Jeg henter lige en seks eller en... En seks? Og vi skal lige skynde os at sige, at det er reklame, for det er en kampagne. For Nordliving! Yeah. Og I kan altså altid spare 10% på alle ting inde på Nordliving. I kan også spare 10% ude i deres butik. I skal bare nævne koden ude i butikken, eller inde på deres hjemmeside skrive rabatkoden. Og koden den er ST10. Yes. Det er faktisk Saras værk, det her, fordi du ved, I ved det også godt, hvis der sidder mænd derude og skal indrette hjem, det kommer aldrig til at fungere. Vi kan nøjes med en sofa og så et tv, som kan endda stå på gulvet. Åh, inden du pakker den ud, jeg skal lige have et billede af den i min telefon. Nej. Den ligger derovre min telefon, kan du nå? Hvad siger du, Abby? Hvad siger du, Skin? Skal jeg lige holde den imens? Så skal Instagram lige opdateres. Du lige fjerne din grimmesko i baggrunden. Sådan der. Hey, dig der. Dig den søde. Danmarks sødeste hund. Hej. Danmarks sødeste hund. Ja. Ja, det er dig, vi snakker om. Det er dig, vi snakker til og om hele tiden. Sådan der. Puh, det er hårdt det her. Faktisk lige shout out. Men skal vi ikke lige vores støvsuger? Skal vi ikke støvsuge, inden vi lægger det? Jo. Ja, så. Den er tung. Puh. Ej, så kunne man mærke hele gulvet. Tada! Ej, skal det mere pap? Ja. Jeg sværger ikke, hva'? Også pap. Papkasser. Wow! Altså, jeg har virkelig ønsket mig de her borde i så lang tid. Faktisk ikke også, så hun har ønsket dem så meget, at de andre sorte der, det var faktisk nogen, vi fik lavet af en, som skrev sig på Instagram, fordi vi ikke havde, vi ikke kunne finde dem her, som vi rigtig gerne ville have dem, eller Sara kunne. De var i hvert fald kun på en udlandsk hjemmeside, og der var de, altså nu banner jeg, de var fucking dyre. Altså, de er stadig dyre, fordi det er ægte marmor, men de er ikke lige så dyre som den originale side på sådan en side, jeg havde fundet den. Wow, den er godt nok flot. Ja. Den er virkelig flot. Altså... Hvad siger du, Abby? Hvis sådan en som mig, som er næsten lige glad med indretning, synes det her, det er toppen af poppen, så er der også noget om det. Wow, den er flot. Ja, er den ikke det? Den er virkelig flot. Og nu skal du huske, det er marmorskat, så du må ikke bare stille en dåse sodavand, og du må ikke bare stille, ja, så laver det afmærkninger. Det var derfor, vi ikke valgte marmorbord ude på køkkenet, men vi valgte det der andet granit, som godt kan tåle det, og det samme spisebord. Snart det går, jeg må ikke trække vejret herinde. Ja, så du skal stille noget under, når du sætter noget på det. Det er sådan den eneste ulempe ved marmor, det er, at det er meget sådan... Jeg må yde for at nyde. Ja, det er meget sårbart, men det er godt nok flot, hva'? Jeg kan prøve at se den store her. Nu skal du lige passe på, at Avi vil støtte have 100 kilo ned over dig. Ej, Avi, kom herover. Avi, kom skat. Vi sætter os herover, så der ikke sker os noget. Kom. Og shout out til PostNord, ikke? For en fremragende fragtmand. Normalt, ikke? Så vil de jo ikke, de her fragtmand, de kan godt være stramme i betrækket. Eller ikke noget med, de ikke vil. De må ikke. Nej, de må ikke, ja. De må ikke. Det kan godt være, at nogle er lidt stramme i betrækket, men det er også forståeligt, fordi det er jo deres arbejdsbeskrivelse, hvis man siger på noget. Men ham her, han hjælper os. Fandme med at bære den op. Ja, det er fandme god service. Det må jeg sige. Ja. Så hvis du er en eller anden mirakuløs måde at skulle se med her, så tusind tak for hjælpen. Er det spændende, Avi? Nå, dine små søde ører. Sådan der. Er du spændt? Ja, helt vildt. Det er derfor, jeg er helt excited til at åbne. Men det er også derfor, ikke, at den er pakket så godt ind. Altså normalt de her, ikke? Dem kan man bare rive af. Ikke lige her, der skal du virkelig skære. Jeg kan også godt lide den måde, det pakker ind på. Meget eksklusiv og meget nemt til. Så gør man bare lige sådan her. Ej, hvor dejligt. Så skal man heller ikke skære pap ud på samme måde. Avi, du skal lige blive her, kammerat. I har jo set på kanalen, hvor jeg skærer pap ud, når jeg skal gøre det klar til at sætte det i skralderen eller containeren her. Altså, det gav lige lidt ekstra liv i stuen med sådan en... Ja, det andet, der var mørk. Nu skal vi passe på her. Avi, have det af.
Kan jeg vide, hvad det vejer? Jeg tror i hvert fald, det vejer i hvert fald 100 kilo. Det er næsten sikkert. Jeg sammenligner altid med... Skal jeg hive ud? Nå, så den er sådan... Jeg sammenligner altid med vægtskiver. En 20 kilos vægtskive. Hvor mange gange er den vejer den? Ja. Ja, men det er jo nok fordi, det skal lige med sammen, det der meget mor, ikke? Ah, jo! Det vil jeg lige passe på, Eddie. Eddie, min ven. Så er der tur! Skal jeg lige have den, jeg kan se, hvor den har stået. Nå, du har slet ikke stillet den, hvor du står før. Godt nok flot, hva'? Okay, det er faktisk lidt rart, de er lidt højere end dem, de andre. Ja, det er det faktisk. De andre var meget mere lave. Skal du lige teste? Hvad siger vi, ven? Er de godkendte? Mua, min lille bamsebjerg. Er de virkelig, virkelig flotte? Er de godkendte? Er de godkendte? Abba, min lille prinsesse. Wow. Hun har godkendt dig. Hej, min lille skat. Hej, min lille skat. Jamen, så samler vi ligesom fredagen ud og dagen ud her. Så skal der ryddes op. Undskyld. Dig, der hedder Avi. Hallo, bamsebjørn. Avi? Avi? Hvad laver du, ven? Hvad laver du? Har du taget min sko? Hvad? Har du taget min sko? Okay. Jeg holdt den bare. Nå, anyway venner, jeg skal bare lige vise jer noget, som jeg har købt sammen med Sara. Vi var jo i København i går, og i forgårs var vi til forpremiere på den nye film, der hedder Creed 3. Til jer, der elsker de slags film, så skal man 100% se den. Men man skal lige se de andre først, helt fra Rocky 1 til Creed. Nå, anyway, så tog vi en spontan tur til Sverige ved Emporia, et indkøbscenter Malmø. Den butik, der hedder Overhype, den har været i et par gange, eller det er sådan, hver gang jeg tager over, så skal jeg forbi der. For de har nemlig altid sådan en masse lækre ting, og selvfølgelig har jeg fået købt noget. Og jeg skal selvfølgelig nok taste sammen med jer. Energidrikken, dem kommer jeg til at taste for mig selv. Dem her kommer jeg til at taste sammen med Sara, fordi hun må ikke få noget koffein i forhold til hendes graviditet. Og så har vi købt sådan nogle her virkelig ulækre pickles. I kan lige se, hvordan de ser ud her. Hej, lille bamsebjørn. Hej, hvad er det for en tyk mave, du har fået? Hvad er det for en tyk mave? Nå, anyway, vi har købt sådan nogle pickles her i sådan noget warhead sauce og tapatio sauce. Jeg ved ikke, hvad det der det er, men det der sure slik der. Og det skal vi selvfølgelig nok taste for jer. Og udover det, jeg ved ikke, om jeg har set på Nikolaj og Annes kanal, at spise den her verdens stærkeste chips, og den skal lave sammen med en, jeg skal bare lige finde ud af hvem. Udover det, så fandt jeg også den her verdens stærkeste vingummi bamse, som I kan se. Sådan en lille bandit der. Den skal jeg selvfølgelig nok også teste sammen med jer. Så alt i alt bliver det sindssygt godt. Og I skal lige have et fun fact her. Til det her Barocca, sådan nogle tabletter her, ikke? Det er ligesom som vitaminer. Du mixer det sammen med vand. Og det som I nok ikke ved, så har vi får sådan en der hver morgen i Robinson, fordi at når man ikke får noget mad og så videre, så skal man alligevel have lidt vitaminer. Så vi fik sådan en tablet hver morgen af sådan en der, og jeg lover jer for, det var dagens højdepunkt, når vi fik dem her, fordi at det var virkelig, altså forestil jer, at man ikke har spist noget i så mange dage, kun spiser ris og så måske lige lidt bønner, som hvad hedder det nu, som vi får, hvad skal man sige, tildelt, og så lige pludselig få noget, der faktisk smager af appelsin. Det var vanvittigt, og jeg laver ikke sjov, det var sådan en smagsoplevelse, der ikke kan beskrives, fordi at ens mund den eksploderer bare. Så det glæder vi os til hver eneste morgen. Så det her, det er lige fun fact, som I måske ikke vidste, som man får i Robinson, så det var crazy nok alligevel. Og så har jeg fået bestilt en pakke med lidt forskellige æggevider her. I ved, jeg elsker at lave mad, specielt at bruge æggevider igen. Hvis I så min vlog, hvor jeg blev nødt til at bruge nogle æg i stedet for æggevider, eller for at få æggeviderne ud af æggene, så er det her altså en meget billigere måde at gøre det på. Og så har jeg noget kalorie, lidt ketchup og chokoladesauce og noget kalorie lidt shiraka sauce, chipotle mayo og trøffel mayo. Og det er bare en rigtig god måde at spare kalorier på. Hvis vi bare lige tager den her trøffel mayo, ikke om? Der er 25 kalorier per 100 gram. Husk det. 25 kalorier per 100 gram. Hvis vi så tager den her fra Gråsten Creme Fraise Dressing, der er 253 kalorier per 100 gram. Så det er altså 6-7 gange så meget som den her. Og det er altså værd at tænke på, hvis man gerne vil spare nogle kalorier. Så man kan altså efterhånden finde nogen, der smager rigtig godt af de her forskellige slags. Personligt kan jeg godt lide Slender Chef og Got to 7, tror jeg, hvis det hedder. Og det her Calofit, det er altså også ret godt. Det er længe siden, jeg har prøvet den. Sidste gang, jeg prøvede den, det var dengang, jeg købte det fra Fibo i 2017 eller sådan noget. Og jeg har ikke prøvet det siden, og jeg havde lige glemt, hvor godt det smager. Så det var lige lidt snik snak her, og nu vil hende her gerne ud. Dingel ud med dig! I skal lige se her. Så er det blevet tid til tortilla pizza, som min klient også får på planerne. Og prøv at det her, det er sindssygt godt, prøv lige at tjekke. Og igen til jer, der har fulgt med, I ved jo godt, at jeg kan godt lide dem en lille bitte smule
ristede kanterne der. Men prøv at høre her. Vi er ikke bedre end det her. Lad os lige tage den her bandit her. Bum. Og så lige tage den her over. Og lige tage den her over. Klask. Prøv lige at tjekke her. Og jeg skal selvfølgelig lige taste teste her. Tortilla pizza eller tortilla wrap. Tomatpuré. Light ost. Kalkun bacon. Og kyllingepålægskiver. Wow. Wow. Og så sådan noget citronkrydderi om på toppen. Plus oregano på, så det spiller bare. Boom! Så blev dagens cardio kørt igennem en lille stille og rolig 5 km løbetur. Og nu kan jeg gå i bad og tage videre på dagen. Jeg har lige et par opkald senere i dag, som jeg skal have styr på. Når jeg har gjort det, så har jeg friet resten af dagen. Og det betyder altså, at vi bare skal hygge os. Det er jo fredag, og det betyder, der er X-Factor. Og igen, mine favoritter, det er de der gutter, Cigales, tror jeg, de hedder. Jeg håber, de vinder. De kan performe, de kan også godt synge. De har bare den der X-Factor, som mange i år ikke har, synes jeg. Så det er mine favoritter. Lad mig høre, hvis favoritter jeres er, eller jeres favorit, hvem det er. Så ser om vi deler den samme interesse. Det kunne være spændende nok at vide. Men i hvert fald, nu køler jeg lige ned, tager jeg et bad, og så går vi videre med dagen. Jo. Skal du lige fortælle, hvad du har lavet? Eller, nu skal jeg fortælle jer, hvad jeg har lavet. Jeg har været i Jysk i dag, og så har jeg været ude og købe puder til vores nye hjem, eller til vores hjem. Og så har jeg indrettet alt det her, som I kan se, har jeg ikke indrettet det flot. Så kæmpe high fives til mig selv, fordi jeg har været så god. Og så har jeg købt blomster her, fake blomster, som holder i lang tid. Okay. Det er min første fake-blomster, og jeg er meget imod det, men det er fordi, at jeg bruger rigtig mange penge på blomster. Alt for mange penge. Ja, og det gør jeg. Jeg kører tit i billig blomster. Det er billig blomster. Billig blomster og køber blomster. Det er billigere derude, men det er stadig dyrt, når man køber den mængde, som jeg gør. Så nu har jeg fået at vide af tyrker, at hovedsageligt de vaser, der altid bliver fyldt op, prøv at købe noget, som godt kunne ligne ægte, men som faktisk er plastisk. Det ligner faktisk ægte. Ja. Så fandt jeg dem der i første 30 kroner per bund, og der er mange bunder. Ja. Og hør helt ærligt, jeg går blomster, så det gør bare en helt vand til forskel. Ægte blomster, vi er fuldstændig enige, det giver bare en anden vej. Men, altså jeg kommer stadig til at købe. Ja, men vi har brugt så mange penge på blomster, at jeg til sidst sagde, prøv at købe det meste et par fake, og så lægge dem rundt omkring, så der er helt sådan er noget grønt, og så kan du købe lidt ved siden af. Så. Det er status lige nu, men prøv lige at se, hvor flot det ser ud. Altså helt ærligt, det er virkelig flot. Det er helt shiny også. Okay, lille chicken bamsebjørn. Hvad er den der hel, jeg skal hele tiden flagre for det der mad? Hvad? Hvad? Det lille bamsebjørn. Du har drukket vand, det kan du i hvert fald mærke her. Anyway, venner, det er nogle timer senere. Jeg har fået kørt de sidste opkald igennem. Og jeg skal bare lige sige, at jeg har haft 6 samtaler i dag, og alle 6 valgte at starte op hos mig. Så tusind tak. Og hvis du er kvinde derude, og også godt tænkt dig at komme i form, så kører jeg lige nu en bikini klar. Bootcamp, hvor det er, vi giver den gas sammen på 12 uger, og du sparer oprettelsen, altså gratis oprettelse, plus du får 20% på hele forløbet. Skriv det op på min hjemmeside, linket er i infoboksen her, så tager vi et kald sammen, og så finder vi ud af, at vi er et match, og klar til at give den gas sammen. Udover det, så er det fredag, og I ved det, X-Factor dag. Jeg har sagt, hvem min favoritter er. Husk at skrive jeres favoritter ned i kommentarsporet her, så vi kan se med. Hvem var din favorit egentlig? Factor. Men det var det, jeg ikke kunne svare på, faktisk. Du skal ikke sige det samme som mig. Cigales, cigales! Ved du hvad, problemet er, jeg ikke kan huske, hvad alle de der hedder ikke over. Jeg plejer at være så god til det, for jeg skal ikke svare. Men i år har vi faktisk været enige om, at det er lidt sløv. Jeg synes, da vi så første afsnit i X-Factor i år, der tænkte jeg, okay, det bliver høj standard i år. Ja. Men synes jeg ikke. Anyway. Men jeg synes, jeg blev overrasket sidst. Ja. Sidste fredag. Ja. Der blev jeg overrasket. Ja. Men sidst igen, der tænkte jeg, at det her, der bliver noget lort i år. Jeg vil give et kæmpe shout-out til Simon Kvam. Han ved lige præcis, hvordan man skal performe med sine artister, og det kan jeg godt lide. Selvom jeg ikke er fan af hans artister, så synes jeg, at det giver et vanvittigt show, og det synes jeg også er vigtigt at tage med i forhold til, at X-Factor også handler om performance, du spørger mig. Nå, ikke mere X-Factor-snak. Eller jo, lidt, fordi I skal lige se, hvad jeg har valgt at snakke til X-Factor i dag. Jeg har fundet dem her vampyr med sukker på det her. Det er jo nok det vildeste, jeg nogensinde har set i forhold til vingummi slik fra Haribo. Det er mine to favoritting. Sukkerfyldt slik, og så i de her flagermus. Boom.
Og så har jeg fået et eller andet for tiden med kanelsnegle. Jeg er blevet så vild med det. Jeg ved ikke hvorfor. Det har aldrig rigtig sagt mig noget før i tiden. Men ja, lige pt. Hvad det var. Og det blander jeg selvfølgelig med frisk skåret frugt. Perfekt tip. Fordi i stedet for at bare smaske mig ned med slik, fordi det kan spise rigtig meget af, så mixer jeg det med frugt. Fordi at det bliver hurtigt mæt af og får slukket min craving trend. Hvor jeg får det bedste af det bedste blandt sammen her. Men nu så skal jeg lige spise, fordi Sara hun venter på mig. Og så tager vi den derfra. Og det er dagen efter. Og hvis I lægger mærke til den næste video, I ser, så sidder jeg også her. Fordi der har jeg lige testet den her. Hvis I vil se, hvordan det går, så husk at følge med på næste video. Nej, det er fordi, at det der skete i går, det er, at vi så X-Factor. Og så faldt Sara i søvn midt i det hele. Og okay, jeg faldt i søvn. Men anyway, jeg var så træt, jeg var helt ødelagt, fuldstændig. Så jeg laver en afslutning her, og som sædvanligt, så skal jeg lige fremhæve jer superstjerner. Jeg synes ærligt talt, at I bliver ved med at kommentere, det motiverer mig til at give den endnu mere gas. Det er fantastisk, og det skal I endelig blive ved med. Og derfor har jeg fremhævet tre kommentarer i dag. Den ene, det er Andrea Frederiksen, som skriver, hvornår kommer barnevognens video? Den skal jeg nok få lavet. Jeg laver den i dag, så er jeg forpligtet til det, og den er ovenpå. Jeg skal nok lige vise den. For det er bare sådan, så siger jeg ja, og så glemmer jeg det. Så det er rigtig godt, at I bare bliver ved med at være efter mig. Og så skriver Vinho, det er sgu dejligt at vide, at man altid har noget at se til om eftermiddag, til eftermiddagsmad. Og prøv at høre, tusind tak, og tak fordi I følger med. Og endnu en gang, jo mere I deltager, jo mere aktive I er, jo mere får I af os. Det er fantastisk. Og Vigo skriver, så mega god video. Og prøv at høre, tusind tak endnu en gang. Det er bare vores hverdag. Taget jer med på rejsen her, og kommer til at se step by step. I er jo stort set med i vores, hele vores livagtige, og det er jo bare så dejligt at have jer med. Især når der er så meget positiv energi, så bliv endelig ved med det. Så jeg afslutter den her video, der er ikke så meget mere, udover at sige, lad os se, om vi kan ramme 100 likes på den her video. Det er længe siden, jeg har været på 100 likes på en video på YouTube, så lad os lige se, om vi kan ramme 100 likes. Og hvis vi gør det, så fortæller jeg en anden stor hemmelighed fra Robinson, som I ikke ved. I så en i dag, som I ikke vidste, og jeg kommer til at fortælle en mere, hvis det er, vi får 100 likes på den her video. Så gå amok og giv den gas. Med det sagt, husk at følge mig på Instagram, Fitbytjøkker. Husk at følge Sara på Instagram, Sara Tit. Og så ses vi til næste video.